alle sammen. Ja, så skete det igen. Jeg har fået doneret en masse penge, og selvfølgelig så skal vi gøre noget godt for andre. Så jeg er taget til Tyskland endnu en gang til. Vi skal købe for 1000 kroner slik hernede i Flækgaard. Og så giver vi det væk til psykiatrisk skadestue. Lad os så komme i gang. Okay, vi starter her. Den her, ikke? Vi kan tage sin. Tag en af hver. Okay, der er lige en fyr, der har sagt til os, at vi må ikke filme herinde. Så nu prøver vi at lave en sniger ind, så vi skynder bare at købe en masse. 200 kroner her. Sådan her. På et eller andet punkt, så burde jeg bare være fucking ligeglad med, at han tog kraftigt med sur. Er det her lort? Okay, det der skete, det var, at vi var lige ved at blive smidt ud derindefra, fordi vi måtte simpelthen bare ikke filme derinde af en eller anden underlig årsag. Vi nåede, så der var godt at lige at købe, det lige under 1000 kroner, så med det vi nåede at købe, det var nogle p-tærter, så sådan nogle Basses wine gums ind med det. Så er der noget skum, jeg elsker skum, nu er det godt nok ikke til mig det her overhovedet. Og så er der sådan nogle Mawam, eller også er de fucking væk. Nice. To poser, store poser M&M's peanuts. Vi har to kæmpe af de her matadorer fra Haribo, eller også her. Og så er der lakridssutter og fisk og jordbær med sådan noget surt noget på. Og hvad er det her? Flagermus, vampyr hedder det. Det er flagermus eller hedder det vampyr? Det ved jeg ikke. Flagermus, vampyr. Så er der sådan en fra Haribo, og så er der sådan en her fra Haribo. Mere Haribo og mere Haribo. Altså det var nærmest bare snatch and grab til sidst med det hele. Det var det. Nu skal jeg bare have fundet en stor kasse, som jeg skal have det hele ned i, og så i morgen der afleverer jeg det nede på psykiatrisk skadestue. De aner ikke, hvem jeg er. De ved ikke, jeg kommer. De har faktisk ikke nogen idé om alt det her. Så det bliver pissegodt. Pissegodt at overraske dem med en masse slik. Fordi det personale, der er dernede, de gør det rigtig, rigtig godt. Hvis du har et psykisk nedbrud af en eller anden art, eller hvis du er psykisk syg, og så du kommer ind, så er det det første personale, du møder, når det er sådan, du kommer ind på psykiatrisk skadestue, eller du skal på psykiatrisk afdeling. Det er simpelthen slusen en vej igennem, ligesom skadestuen er for, du ved, folk, der har brækket noget og sådan noget halløjs der. Så det personale, der er derinde, de fortjener helt klart at få en masse slik derinde, så de kan få det lidt godt for alt det gode arbejde, som de gør derinde. Nu gider jeg ikke snakke mere om det, nu skal vi finde en kasse, og så skal jeg eddermame ud af den kulde. Fuck, det er koldt, mand! Som sagt, jeg hedder Dan, og jeg er YouTuber. Mit YouTube-navn er Logan, og det siger jeg ikke, altså hedder ingen skid. Men jeg har nogle donationsstreams, og hvis I heller ikke ved, hvad det er, så er det, at jeg går live på YouTube. Jeg spiller nogle spil, der er en masse mennesker, der kigger på det, og så får jeg så doneret nogle penge en gang imellem af folk, som synes, at jeg skal have noget for det. Og i stedet for at tage de her penge selv, så vælger jeg at give det til et eller andet godt formål. Og i og med, at jeg også er et hospitalspersonale, så har jeg simpelthen besluttet for, at jeg skal gå til personale i stedet for. Fordi at hvis jeg giver det til børneafdelingen, de får sgu så meget selv, og det gør alle patienterne sgu alle steder. Men personale, det er i virkeligheden dem, som gør det bedst. Og det synes mine fans også er en rigtig, rigtig god ting. Så derfor så har vi så besluttet for, at den her gang, der skal de gå til jer. Så kæft, jeg er glad for, at jeg skal slæbe det lort af jer. Da jeg sidste uge holdt en stream, der fik jeg doneret en god sum penge. Største del var faktisk for én donator, som hedder Psycho Gaming. Og sammen med ham, så tog jeg så simpelthen den beslutning for, at jeg ville køre til Tyskland og bruge 1000 kroner på slik til jer. I og med, at jeg arbejder oppe på farm, så kan være, jeg bare ud på at give diabetes, og så kommer jeg derover senere hen. Så alt det her slik, det er til jer. Og jeg ved ikke, hvordan jeg har kunnet holde mig selv fra helt det sidste uge og have alt det her hjemme. Det er jo vanvittigt, det der. Uden at spise det. Så fordi I gør sådan et godt stykke arbejde herovre, så skal jeg da have noget for det. Der er sgu ikke mere at sige til. Tak fordi I gør et godt stykke arbejde, og det ved jeg, det er der rigtig, rigtig mange, som er lige sætter ved. Det er ikke sikkert, at I får det at vide i hverdagen, men det gør I nu! Tak! Tak! Det
det var sådan, det så ud, dengang jeg afleverede de der 15-20 kilo slik nede på skadestuen. Der var i hvert fald for omkring 1000 kroner. Og jeg er bare glad for, at jeg skulle slæve det hjem igen. For jeg ved ikke, hvor meget det vejede med at skyde på en 15-20 kilo. Jeg ved ikke, hvor meget man kan få for 1000 kroner i Tyskland. Hvor meget det egentlig var. Det var, jeg skulle have vejet det. Det tror jeg, jeg gør næste gang. Men i hvert fald, her til slut, så vil jeg gerne sige tusind tak til alle folk, der har været med til at donere til min kanal. Det var super fedt. Og en stor tak til Psycho Gamer, som faktisk har doneret det meste af beløbet. Men der er rigtig, rigtig mange derude, der har doneret. Og til alle folk, om det har været beløb, det har været lille, eller om det har været stort, tusind tak for det. Jeg ved, vi har gjort nogle mennesker rigtig, rigtig glade, og det er et eller andet sted, derfor jeg laver YouTube. Og så spørgsmålet så, hvad så nu? Hvem skal vi nu give til? Jeg ved det ikke, men jeg ved, jeg har fået en masse ting fra mine sponsorer af, så vi skal snart til at have lavet nogle giveaways igen. Og hvis vi får donations, så skal vi selvfølgelig ud og give en masse slik til en masse søde mennesker, som hjælper andre folk. Jeg har ikke rigtig mere at sige. Følg med på kanalen. Der vil komme giveaways, der vil være livestreams, der vil være viewer games, der vil være sjove ting, der er YouTube-unik, der er en masse ting. Jeg håber til alle jer, der så op til min kanal, at I kan lide den. Og hvis I bare er her for at vinde en masse ting, så er det også helt okay. For det vil da også være en plads til. Selvfølgelig er det plads til det. Plads til alle her. Jeg kan ikke mere. Jeg kan ikke sige mere. Vi ses i næste video. Vi finder på noget tosset. Indtil næste gang. Ha' det rigtig, rigtig godt.